Komm. Sehr, ne? Og når I skal holde ved brugen, så har de sådan meget passende lavet sådan en håndtag her. Fordi vi har fået en, eller haft en, der har fået den i øjet. Og den prikker altså også der. Og så to hænder på. Træk stille ud. Og igen herovre. To hænder på. Træk stille ud. Og hvis de knæs... Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Faktisk. Og så har vi haft sådan et kamera med, som vi kan se på Rasmus, en rigtig god lærer. Aldrig gå ned på AB-huset. Som er... Så, på førstepladsen med 75%. Så er det tilbage, så starter fra den dårligste op. Skal jeg starte med den dårligste? Ja, absolut. Det er gerne den dårligste først. Ja, det er Kasper. På sidste pladsen har vi Kasper med Sønden. Det er faktisk en præstation også. På næst sidste pladsen har vi Ibrahim med 28 point. Cool. Ja.
Ja, det var det. Tredje sidste plads, har vi Jakob Hagen med 30 point. Så har vi som fjerde sidste Rasmus med 38 point. Sådan. Så bliver vi nok videre i så har vi på bronzepladsen Niklas George Peter Langton med 42 point. Hvor mange navne har han lige, mand? Stop for Wayne, mand. Hvordan kan du snyde sådan der? Jeg fik 14 ned på væggen. Hvad siger du, skal have 6? Jeg har sagt det, eller har skrevet det, du har sagt hele vejen. Jeg har sagt 14. Og på sølv, så på sølvmedalje har vi Jakob Ø med 54 point. 54 point. Og Bo med 75 point. Som nu er æresmedlem i Skytteforeningen.